Nu skal vi ankomme til Vorbasse-markedet. Vorbasse. Here we come. Er det fornemt nok til fornem status? Hvad laver du? Fornem nok til fornem status. Det finder vi ud af nu. Finder vi ud af nu i afsnit 1 af 1. Er det fornem nok? I dag test. Kan du også lige være med på videoen her? Oh shit, det kunne den ikke lide det der. I dag tester vi Vorbasse-markedet. Vi regner med, det er fornemt nok. Jeg tror, vi skal være over. Skal vi gå her? Ja. Der er fandme mange mennesker. Ja. I alle retninger. Og vejret, det er fantastisk. Det er faktisk lidt bedre end fantastisk. Det er rigtig godt. Og jeg har hørt, de har æsler her, så jeg kan lige se Kasper af på et tidspunkt. Så er jeg sagt. Som familie. Back with family. I har faktisk fornemme cremer lige heromme, vi godt kunne teste på et tidspunkt. Ja. Det er der. Men er det fornem nok til fornem status? Wow. Hey, der er heste også. Der er ikke så mange folk. Hvorfor går vi herom? Så kan ham Kasper komme hjem til familien igen. Det De fornemme æsler. Det må være varmt og ved dyr i dag, mand. Eline, skal du prøve en af de fornemme æsler? Okay. Det er det fornemme paringskald. Vi er sgu fans. Kasper, de er helt vilde. I behøver ikke juble mere, drenge. Vi kan da heller ikke være nogen steder efterhånden. Nej, det er kraftedeme, det er utroligt, men det er lige meget, hvor man går hen. Ja, så genkender folk os. Ja. På vej hen til Tivoli. Wow. Vejen til Tivoli. Ja, skal vi se Kasper græde for første gang. Det har jeg glædet mig til længe. Jeg skal i hvert fald ikke op i det der Paris-hjul. Så er jeg på dyb vand. Ej, der er også nogle flotte heste der, faktisk. Er det det? Ja, lidt. Sådan nogle dværgheste. Ja. Det var dem, vi var hen og af tidligere, Eline. Ah, sådan nogle ponyer. Ja. Circus Arena er her også. Er det den dumme hat, du har fået på? Eline, der er mad her. Boksemaskine, tror du kan... Hvad koster det? 2 gange 5 kroner, mand. Det er mere end fornemt budget. Det er det samme som 1 gange 10 kroner. Ja, præcis. Men det er mere end vores budget i dag, så det kan vi ikke. Det er faktisk vores maksbudget i dag. Eline, hvis du ser noget, du gerne vil spise, så siger du til. Jeg var hen på den der scene, der han spillede. Ja. Og så er der 2 scener inde i teltet. Ja, okay. Der er mange folk her, hvor jeg tænker sådan, det var rent krudt. Ren krudt. Ja, der er lige en god gruppe der. Ja. Han stod bare der og hyggede sig med Christian, med hans mikrofon. Gjorde han det? Ja. Nice. Hey, er det fornemt nok til fornem status nu? Det tror jeg nok, det er. Hey, hey, hey. Det var det der, jeg tænkte, så skulle det være. Ja, jamen, vi kan sagtens. Der er mange sjove ting. Ja. Den der op og ned. Så den hele ind. Sådan der. Ja, så skal du stå her, ven. Så skal man presse ud af. Du skal stå her, ven. Og du. Lad os se, hvor stærk du er. Hvad kan han? Jamen, skal jeg presse ud af, eller hvad? Eller indad. Måske indad. Ja, hvad kan han? Men du er atletisk. Jeg er kun atlet. Det er pinligt, hva'? Ja, det er jeg sikker. Jeg skal lige se, om jeg snakker dig. Det her garanteret ikke. Det tror jeg, jeg har fedt til hårdt. Det ved jeg ikke, så skal du bruge en 20'er. Ja, det kan man. Nej, den tager kun en hel 5'er. Ja, okay. Det skal være vekslet. Ja. Det er ikke, vi også gør. Okay, når du bliver atlet, så kommer vi tilbage til den. Ja. Altså, jeg lover dig, jeg har ondt hele dagen nu. Jeg gjorde det så. Var det hårdt? Nej, lidt. Tak, Bolle. Så det kan 2 spil på en 50'er? Jo, så tager vi 2 spil. Jeg skal se, om jeg kan vinde. Ja, Bare vent, vent. Jeg starter lige, og så må du tage nummer 2. Klar? Ja. Det er svært på 3 kast der. Vent. Nej, Det du kast derovre. skulle have gået bedre. Så tag de bag bolde her. Kast på dem der. Kast. Ej. Kast. Højt og rigtig højt. Sæt på, ven. Sådan. High five. Ej, hvor er du heldig. Sådan. Fedt. Og jeg er nu blevet væk fra Rokke og Line, og dermed al socialisering, som jeg var herinde med, og jeg er ved at få det psykisk rigtig skidt og dårligt, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det er helt kaotisk her med alle de mennesker og alt det gode vejr. Jeg kan stadigvæk ikke finde dem. De er simpelthen bare væk. Har du set sådan en voksen dreng og en lille pige? Har du set sådan en voksen ung mand og sådan en lille pige et sted? Status er den, at jeg kan stadig ikke finde dem, mand. Jeg er helt psykisk dernede, hvor man ikke kan skrave længere. Altså, jeg håber snart, de dukker op. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvis de ikke er dukket op inden for 5 minutter, så bliver jeg nødt til bare at tage hjem. Der er ikke andet for. Det er noget lort. Vi giver det lige 5 minutter mere. Ej, jeg tror kraftedeme, jeg har fundet dem, mand. Jeg tror fandme, det er dem, mand. Jeg tror fandme, det er dem. Okay. Okay, mand. Okay.
Enten madpandekager eller thai food, synes jeg. Ja, det er jeg også på. Eline, madpandekager. Kom her. Kom her. Skal vi have madpandekager? Ja. Det er det, det bliver. Vi tager 5 madpandekager. Vorbasse lækkerste madpandekager. Madpandekager. Det ser heller ikke dårligt ud, det der. Med pomfritter og et eller andet. Nej, det er loaded fries. Ja. Alle tænker bare, det er fornem status. Fornem stat. Følg med denne vej. Ja. I ved, det her det er jo Vorbasse-markedet i sin allerfineste forstand, fordi at I ved, fornemt. Er det fornemt nok? Det tror jeg, det er. Jeg tror det. 25%, det er ikke særlig fornemt, men alligevel, det kan noget. 25% billige tennisstrømper, hvis I har lyst, folks. Jeg vil gøre det. Eller jeg vil ikke gøre det. Ja, deroppe. Ja. Spasser det bare ud. Jeg kan slet ikke finde ud af, hvad der er oppe og ned, så. Nej. Fornemt. Status. Lige over for at teste toiletterne. Jo, jeg skal se, om de virker. Hvad? Nu, frøken. Men jeg tror, der er kø. Kom her. Kom. Jeg tror, der er kø. Ja. Nej. Altså, nu er de gået ind på toilet, og jeg kan ikke finde dem igen, og altså, det er kraftedeme utroligt, mand. Jeg ved ikke, om det her det skal være en ren blok om akker, der leder efter folk, men altså, det er åbenbart der, vi er henne, folk. Ja. Altså, det eneste, jeg kan finde nu, det er sådan nogle heste og hygge omkring Vorbasse-markedet. Men det er jo for helvede, folkene er her for, det er menneskene, jeg er her for. Altså, vi prøver at finde dem. Det må fandme kunne lykkes. Nu er der gået 45 minutter, nu har jeg endelig fundet dem igen. Hvad fuck har du været henne, mand? Hvad fuck? Jamen altså. Du er bare hele tiden væk, du er. Og Eline falder, og ej, det er ikke en god dag. Det er sindssygt, mand. Ham der akker der, ikke? Man kigger væk i 30 sekunder, og så kan man ikke finde ham i en time. Hvad fanden sker der? Vorbasse-markedet, det er alt for stort. Okay, good day. Okay, fair nok. Tupperware. Det er virkelig bare alt folk sælger. Vorbasse-markedet. Kom. Det er helt klart noget værd. Jeg ved ikke, hvad det er værd, om det er et eller andet værd. Det er godt for sjæl, og ja, sjælen faktisk kun. Ja, det. Det er kun sjælen. Ja, bare kun sjælen. Det er kun godt for sjælen, ikke godt for noget andet. Nej, det er fedt. Nej, hvor sej, hva'? Er vi live nogle steder, er det vlogging? Det er bare vloggen. Ja, det er fedt. Ja, jeg skal lære det hele med. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Lolland. Fra Lolland af? Ja, sådan en lille køretur fra. Ja. Ja, første gang du var her, eller? Nej, jeg har været 5 gange. Nå, okay. Ja, så jeg har været her et par gange. Kan du anbefale det? Jeg anbefaler at være på markedet eller spise honning. Begge dele. Marked. Ja, 100%. Ej, jeg er glad for at Vorbasse. Det synes jeg er det bedste marked at være på. Ja, helt Det er sikkert. virkelig hyggeligt marked, ja. Der er rigtig mange mennesker. Det jeg godt lide med det der, det ikke kun er Kina-krammer, men der er meget pæne herude, så Ja. man får meget forskelligt. Ja, helt sikkert. Nice. Nå, spændende. Ja, tak for kigget. Ja, tak for kigget. Ja, tak. I lige måde. Er den ikke flot? Skal jeg have sådan en derhjemme? Nej, den æder med stor. Prøv at tænke at møde sådan i naturen, ikke? Jeg var lige præcis. Og med et svin. Ja, det er det fornemme vildsvin, det der. Prøv lige at se her. Wow, hva'? Ja. Hold kæft, mand. Du er fandme blevet fint dækket op med hat der. Ja, man må jo helgardere sig her i solen. Er det fornem hovedbeklædning? Det tror jeg, hvis det er.